Hej og velkommen til en ny vlog. Hey! I dag er der gang inden. Vi skal alt muligt sindssygt i dag. Det er i dag, det sker. Kan I høre det? Hvad satan? Er det dig, Kuku? Det er dig, Bærmand! Og så, hvad laver du? Og så? Prøv at høre. Så Bertram lige kom hjem fra efterskole, det han bare spiller guitar, mand. Yes, man! Ja! Yeah. Jeg er lige kommet her fra efterskole. Så dig og jeg skal smutte nu, jeg har en aftale. Hvad? Jeg er lige nødt til at smutte. Ej. Du lige, jeg troede vi i dag skulle vi hygge. Lige kom her fra efterskole. Jeg har ikke tid til det der. Jeg skal smutte nu. Ej, lad være, mand. Det bliver jeg nødt til, Abbott. Kan du ikke bare lige spille den sidste gang med guitar? Bare lige, jeg skal lige høre. Jeg har ikke nogen kabler. Du vil ikke komme hjem, og så har du lært guitar lige pludselig, og så siger du bare, at du ikke gider at spille. Kom nu, Bær. Jeg gør det. Og bag, jeg kan godt høre, hvad det er for en, den der. Kan du det? Bær, prøv at høre. Sindssygt. Kæmpe klapsalve til Bær. Klap. Må jeg så godt gå nu? Ja. Skriv derude, hvis Bær som også skal begynde at lave musik, så gør han det. Jo, du gør, Bær. Bær, det vil du gerne, mand. Det er ikke sådan 50-50, tror jeg. Bær, du kan være ligesom page 4. Du starter et boyband. Bær, vi ses. Sis. Held og lykke med boybandet. Prøv at høre, en vinder har altid solbriller. Hvad sker der, Bær? Bare lige her lige her. Hvorfor? Fordi at musik er mit liv, Abbott. Hør de? Hvad mener du? Hvad skal du? Hvorfor skal du have høretelefoner? Jeg skal høre din nye sang, okay? Præcis, Bær. Bær har hørt min nye sang, han er helt vild med den. Er den god, Bær? Det skal vi snakke om, okay? Bær, han elsker den. Nej, ikke Bær, ikke Casey, mand. Nej. Men solen skinner altid på en vinder. Derfor har jeg solbriller på. Ej, prøv at høre. Mine øjne er fucking røde. Jeg snotter. Og ved I hvorfor jeg gør det? Fordi jeg har pollenallergi og støvmideallergi og græsallergi. Og jeg kan bare mærke, det rammer nu. Shit. Så derfor har jeg sgu lige solbriller på lige nu. Så I slipper for at se på mine øjne. Altså, I kan ikke slippe for at se på mit ansigt. Men, ja. Godmorgen, hunde. Godmorgen, Billy. Nej. Godmorgen, hunde. Hunde, de er lidt spændte, fordi jeg skal simpelthen noget crazy i dag, som jeg har sagt. Er det ikke rigtigt, Billy? Er det rigtigt, Kukse? Det er Ying og Yang. Men jeg har slet ikke fortalt om, hvad det er, jeg skal i dag. Jeg tror faktisk, jeg skulle ikke ud med Bertram. Men jeg skal til Esbjerg i dag, hvor jeg skal optræde sammen med alle mulige kunstnere. Hvor vi skal til et kæmpe radioshow i Esbjerg. Så jeg glæder mig helt sindssygt. Jeg tror, det bliver crazy. Det bliver luksus. Men først, så tænker jeg, at jeg hopper ud og løber. Så lad os gøre det. Så for satan da, så er vi på farten. Jeg kan sgu da ikke løbe med solbriller, mand. Så skal vi bare løbe 6 km. Luksus. Jeg kan godt mærke, at det var lidt dumt, at jeg tog kamera med. Vi klarer den. Hold det kæft. Nej. Woo! Er der sindssygt, mand? Hold nu kæft, mand. Jeg lover. Åh, der kom hun. Hej, Belle. Kukse, nej. Kukse, nej. Belle, hun kan godt lide sved. Nej, fy. Lige nu, der løber jeg simpelthen 5,5 km i dag. Det kan simpelthen varmt anbefales derude. Løb hver anden dag er fucking sundt og dejligt for jer derude. Jeg bliver meget mere frisk, når jeg gør det. Meget mere klar i hovedet. Klar til alting. Åh, nu skal jeg op i bad, mand. Shit, mand. Vi kunne være så ægte. Lige nu, der har jeg simpelthen en anelse travlt. Jeg skal gå lige om lidt, men først skal jeg lige have lavet mig en avocado mad. Ja, det kan Coco ikke lide. Men jeg skal simpelthen skynde mig afsted, fordi at jeg har helt glemt alt om, at jeg selv skal have musik med til det her show. Så jeg skal simpelthen hele vejen til Frederikssund for at hente et USB-stik, hvor alle mine sange er på, og det er blevet gjort klar til mig. Og så kan vi tage afsted til Jylland. Det er jo Esbjerg, jeg skal optræde. Men nu laver vi lige en avocado mad. Avocado. Yeah. Baby, du smuk uden filler. Så er det bare mod Frederikssund. Jeg tror, det er en halvanden time i bus og tog. Øv. Ja. Sådan er det. That's life. Sådan er det, når man er kunstner og skal ud og optræde. Man er nødt til at styre på ting, når det havde jeg ikke. Så nu er jeg nødt til at tage hele vejen til Frederikssund. Sådan er det. Man lærer sin fejl. Men jeg gider simpelthen ikke filme en kedelig togtur, så vi ses bare i Frederikssund. Hvad satan, mand? Se, hvem der kommer der? Sker der? Ja, hvad fanden, mand? Du sagde, du skulle skynde dig væk, Almoni. Nu har jeg travlt, mand. Hvad? Gå op og hente et USB-stik i Frederikssund, fordi jeg skal ud og optræde, mand. Det er derfor, du ved ikke, hvad der går ind i, Bær. Jeg ved ikke, om det er noget for dig, Bær. Det er hårdt. Altså, jeg skal hele vejen til Frederikssund, skal tilbage til København, og så skal jeg til Esbjerg. Det er kunstnerlivet, Bær. Hvornår er det København? Klokken 3, tror jeg. Nu, Bær, nu har jeg travlt. Ja, jeg skal også til København. Hold da kæft, mand. Så er jeg kommet til Frederikssund. Der sker ikke en skid. Altså, jeg er taget herover for at være her i 2 minutter, og så skal jeg tilbage til København.
Der er du, mand. Hold nu kæft, mand. Albert, vi skal lige ikke her, hva'? Hvad? Ikke her. Vi skal lige den her vej. Ja, okay. Hej. Hej, hej. Du skal hellere flytte fra Frederikssund, inden du bliver for gammel. Ah. Jo. Du går i klub. Ja, hvad fanden er det måske for en... Klub Mix. Klub Mix. Den ligger hernede i det her sko. Du skal lige passe på, hvor vi bliver taget hen her. Hvor er det, du føres hen? Over til Klub Mix. Ej, jeg skal ikke over til det der Klub Mix. Ej, der skal jeg sgu ikke noget af. Skal ikke være sådan en tøsdreng? Det er de hårde drenge her. Claus? Er de hårde drenge? Er det det? Det er de hårde drenge. Jeg har set dem. Jeg har set nogle af dine videoer, da du var på færøen. Er der nogle hårde drenge her? Jo, måske. Den er god nok, må være. Hvad fanden er det? Prøv at vi har mega travlt. Vi skal til Esbjerg. Vi skal skynde os at skaffe det der. Bare lad være med at kigge på nogen. Gå bare lige ud, ikke? Du skal over til Klub Mix. Ja. Ej, men altså, rest in peace, folk her. Held og lykke i Klub Mix. Vi ses. Prøv at passe på dig selv, okay? Ja. Og hvis der er nogen, der tilbyder dig noget, så siger du nej. Ja. Ses, Albert. Ses. Kom nu for fanden. Claus, Claus! Bare kan jeg ikke få det USB-stik, mand. Jeg har sygt. Du aner ikke, hvor travlt jeg har. Albert, ikke her. Kom så. Ikke hvorfor her. Hvorfor kan vi ikke gøre det her? Det er Frederikssund for helvede. Ikke? Vi skal også lige kigge inden. Albert, det er her, ikke? Altså. Der er ikke nogen. Hvad har du til mig? Skal det være det gode, eller hvad det bedste til Albert? I don't know, man. Jeg skal have det. Hvad fanden er det der? Albert. Claus, altså hvis du er ude... Claus, fanden, Albert, der er bare nogle ting. Det tager jeg. Tag dem nu bare. Jeg tror lige, vi skal skynde os væk her. Albert, du klarer dig selv. Nej! Claus! Du klarer dig selv! Claus! Du kan fucking ikke bare løbe, mand. Så kører jeg dig. Jeg kører dig. Du skal bare væk. Hæng? Du kører mig? Jeg kører dig. Hvor fuck kører du mig til fucking Esbjerg, eller hvad du siger? Albert, nu kører jeg dig, så er det ikke? Ind, Albert. Prøv at se det over. Ind, Albert! Ja, okay, stop! Fuck, mand. Holy fuck. Fuck nu selen. Altså, alt er på USB-stik, som det skal være? Jo, 100%. Tusind lidt ekstra. Hvad er det ekstra? Jeg hører jo, du har jo noget nyt på vej, ikke? Er den nye sang på? Den nye sang er på. Kæft, hvor er det godt, Claus. Pas nu på børnene, pas nu på dem, mand. Du er Frederikssund. Ja. Altså, vi er travlt, Claus. Du har selv sagt, at jeg ikke må køre dem ned, ikke? For satan. Det er Klub Mix. Det er fucking... Claus, det var Klub Mix. Ja, det ved jeg godt. Jeg er på vej væk. Ikke nærmest Klub Mix. Hvis I har jeres børn, der går på Klub Mix. Det er helt sygt. Hvor er det, du skal tage, Albert? Til Esbjerg, mand. Altså, jeg skal optræde kl. 18, og der er fucking langt. Jeg kører dig ikke til Esbjerg. Jeg sætter af i Ølstykke. Hvad fuck er Ølstykke, mand? Jeg aner ikke klubber over det hele. Der er bandekrig, mand. Det er fucking Frederikssund, eller hvad det er. Så igen, bare lad være med at kigge på nogen, ikke? Jeg håber, vi når frem. Det gør vi. Der er mange af jer, der venter derude. Claus skal ikke med. Hvad skal du, Claus? Vi talte om tidligere, ikke? Du er i problemer, så sig det til mig, bro. Jeg vil altid hjælpe. Ja, der er nogle ting, vi ikke taler om. Få ting, vi ikke taler om. Altså, hvad siger du om det, Claus? Er det for sindssygt, eller hvad? Det er jo ikke helt Bruno Mars. Det holder lige så meget som Ølstykke er verdens bedste by. Altså. Men Ølstykke er ikke verdens bedste by. Nej. Så er det fandme her, Albert. Jeg kører der ikke længere. Nu er vi kommet til Ølstykke. Godt mærk. Det er bad. Prøv lige at overveje det her. Ej, du går lige med op, Claus. Jeg går med op. Jeg skal lige være safe, altså, hvis der sker noget, ikke? Ølstykke er verdens bedste by, Albert. Så er det Ølstykke? Ja. Yeah. Der er fandme ikke nogen øl, men der er fandme folk, der drikker øl her. Altså, typerne, man kan mærke det. Hvis du finder noget mærkeligt i de her USB-nøgler, ikke? Ja. Så ikke mit. Nej, okay. Held og lykke i aften. Er der gang inden, du? Så er det Ølstykke, eller ikke? Ja, det er i hvert fald. Sindssygt en trøje, mand. Det er københavnerstang. Killer i min københavnerstang. Killer det i din københavnerstang, eller hvad? Gør det i hvert fald. Er I for Ølstykke? Mm. Ja. Det er det, jeg siger. Altså, folk de drikker fandme øl. Men det gør I, ikke? Jamen, er vi enige om, der er kriminalitet? Der er så meget. Det er helt utroligt. Jeg så 5 spots, hvor der bare var graffiti over det hele. Og der var altså ikke nogen københavnerstang. Vi ses, gutter. Farvel. Hej. Pas på københavnerstangen. Vi ses. Folk er søde i Ølstykke, men andre er farlige. Jeg er kommet tilbage til København nu, væk fra Ølstykke. Yes, yes, yes. Jeg blev hentet af nogen fra Universal. De er nogle lidt gangstergutter, tror jeg det er, men det bliver altså, de henter mig. Vi skal være 5 gutter i en meget lille... Jeg håber... Hvad sker der? Hvad sker der? Så er det Copenhagen! Ja, altid. Vi har hørt, du har lavet en ny sang. Må vi godt høre lidt af den? Er I for real? Ja, ja, vi fucking... Okay, skal vi stå og høre lidt af den? En for alle! Vi står bare lidt akavet og hører sangen, det er meget fedt. Husk at komme over, hvis I vil høre sangen, så kan I høre den i real life. Den er for sindssygt. Den hedder Smuk Uden Filter. Hov, så må I ikke høre mere. Den kommer ud om 2 uger, der kan I høre den. 2 uger. Det glæder vi os rigtig meget. Ja, vi ses. Gutterne, er det i orden her at filme? Ja, virkelig. Albert? Ja, hvad med dig? Hvad? Hvem er dig? Jeg hedder Albert. Jeg hedder Tim. Hey, Mark. Ja, det er fedt at sidde her. Nu skal vi simpelthen have til Esbjerg, give den gas, optræde. Glæder vi os? Nej. Skal de også med i bilen? Ja. Okay. Fuck, der bliver klemt. Ja. Godt at møde jer, mand. Skal I alle sammen optræde på noget? Ja, back up. I ved, hvis vi kommer med problemer, så er det jer, der lige... Det bare være i security. Ja, i security. Hvad så? Skal vi sidde her, eller hvad? Det er lige her. Ja, gutter, kan vi alle sammen være i den bil her? Ja, det bliver vi nødt til. Så skal vi hele vejen til Esbjerg i den her lille bil. Det bliver for sindssygt. Jeg har en dårlig nyhed. Hvad? Jeg har en dårlig nyhed. Hvad er den dårlige? Anlægget virker ikke. Anlægget er gået, så... Nå, nej. Hvad siger du, homie? Så der er lige kommet en her.
Det bliver en tight tur det her, men der er ikke noget musik, men vi kan bare sidde og rappe lidt, synge lidt. Shit, prøv at være. Bilen er sænket. Kan vi sænke musik? Ja, lige her. Er det det? Åh, det er vigtigt, vi har tonet ruder. Åh, oh, højtalerne dur, mand! Det bliver det sygeste show. Skål, så får vi da øl her i bilen og hygger, mand. Hvor gammel er du? Jeg er 18 år. Men er du kvartkurter, siden du har så meget skæg, eller? Jeg er ægte viking, mand. Hvad er kvartkurter? Bare meget behov, altså meget skæg. Okay. Jeg er fucking kvartkurter. Så er vi kvartkurter. Nej. Så lige for os et øl, ikke? Der er gang inden. Jeg håber, vi når derover. Det er fucking fedt. Vi er bare gangster crew, der hygger. Skål, bror. Skål, bror, mand. Skål, bror, mand. Skål, bror, mand. Du er lidt kurder. Hold op i kæft, mand. Jeg er med på, jeg er med. Jeg kan godt høre det. Altså, gutter, det er ikke sådan, I har været op og slås nogensinde, har I det? Ej, vi er nogle søde drenge. Så, bror, mand. Du ved ikke, at du kommer til mig, hvis der er problemer senere, ikke? Kom her, vi skal lige. Du kunne aldrig finde på at smadre mig, vel? Nej, overhovedet ikke. Aldrig nogensinde. Pas lige på dig, ikke? Men gutter, er det ikke noget med Esbjerg, den mest kriminelle by i hele Danmark? Jo, vi skal passe på, altså. Du ved godt, vi smadrer dig ikke, så længe du gav mig. Længe du har ja-hatten på, ikke? Så vil jeg gerne smadre mig. Nej, jeg vil gerne have din hat. Ja. 2.000. Jeg tror så lige Nørrebro har... Men du er klar til at nakke nogen? Nej, nej. Gutter, hvis der er nogen, der går på mig, så går I bare til angreb. Ja, alle var døde. Vi går way back. Kan du huske det? Med Claudia også, der? Ja. Kan du ikke huske det? Som I kan se, så har vi simpelthen så travlt, men gutterne er simpelthen lige stoppet. Altså, de skulle stoppe, og ved I hvorfor? Ja, vi skulle have øl, bror mand. Øl. Drengene skulle lige have lidt flere øl, så det er... Jeg håber, vi når frem. Hey. Hvad? Bro. Jeg skal optræde Esbjerg. Ja, hello. Tak for det, vi ses. Yes! Kommer til at kende hinandens kropslugte ud af ind. Hotel og motorvej. Og sted som mother, mens vi tror, der var to om vej. Vi satte ud af, vi tager ikke til på, hvis det går i vask. Den er på alle de sommer. Den er sommer, den er vogn. Vi rapper og hygger i bilen. Der synger der. Siger ikke, jeg elsker dig. Det er hårdt, og det er fedt, og jeg elsker dig. Altså, det kan være, det er sådan noget musik, jeg snart skal lave. De har tænkt sig at tørre anlægge ude af motorvejen. Skal du så lave en teamsinger? Ja, fuck, det er mærkeligt det her. Gud, det er ikke en bombe, det der vel? Gud, det skal ikke fucking joke med, er det en bombe? Kun en bombe, når sætter vi mixtape på, bror man. Så er vi kommet til Esbjerg. Det var fandme en lang tur. Nu skal vi optræde. Vi glæder os. Gutterne passer på mig, eller jeg passer på dem. Vi er klar. Vi skal optræde Esbjerg. Vi glæder os. Ja, vi er faktisk gået i skole, for jeg tog bussen hele vejen herhen. Så I tager hele vejen med bussen for at høre mig? Ja. Hvad? Må jeg tage et hurtigt billede med dig? Det må du da gerne, mand. Nu bliver jeg jo helt nervøs. Sten, er du klar? Ja. Billedet tak med far, for det. Tak lige. Der er gang i den i Esbjerg. Vi kan mærke det. Fucking klar, mand. Jeg glæder mig. I glæder jer. Vi glæder os. Slap af. Det bliver for sandt. Hvad siger I, bros? Vi er så klar. Du er faktisk ret høj. Gutter, er nødt til at passe på mig med alle de børn der, mand. Du er populær, hva'? Du er populær. Hvad så, bror, mand? Gutter, det er mest kriminelle by. Ja. Hej. Hvad? Mest voldelige. Okay. Vi går hurtigt billede, hvis vi går med dig. Meget hurtigt. Jeg skal optræde nu. Er I klar til det? Ja, for helvede. Så er der bare byfest. Er I klar til Albert Dyrlund? Ja, ja. De var ikke rigtig klar, men jeg håber, de andre er klar. Hvad var det, der blev for gang i nu? Det er Esbjerg, det er voldeligt. Bro, sammen. Så er der gang i Esbjerg. Albert. Hvad gutter, så er der snacks. Bro, nej, væk. Der er sindssygt mange snacks her i VIP, men I er nødt til at smutte. Det er kun mig og Saladeren, der er kunstnere. Det er godt. Hey Albert. Så Jeppe her, mand. Jeppe, han har lysrød cap på, fordi han er... Lysrød. Du får det venstre hånd. Jeg ved godt, der er Pride lige nu, men jeg er også ikke til fyre. Hvis I ikke kender Jeppe Loft, så har han lavet sindssyge sange. Og det har Albert også. Du har lavet. Okay, jeg har lavet sindssyge sange. Kan I høre, hvor arrogant han er? Han er bare, når folk prøver Esbjerg, den mest kriminelle by i hele Danmark. Er det det? Er det ikke Struer? Er det det? Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Tag en peanut. Nej, fordi jeg aner ikke, om der er nogen, der har gjort noget ved det. Du er ikke stærke, vel? Albert, jeg skal spille lige om lidt. Kom nu, mand. Smag. De smager peber. Jeg smager ikke af peber. Overhovedet ikke. Brrrr. Fuck, der er gang inden. Hvad så, bro? Jeg er optaget lige om lidt, ja. Hello, bro. Må mig og Jeppe lige have en dance battle? Ja. Kan du filme? Klar, Jeppe. Ja. Du gjorde dig jo god. Du så hele dance battlen. Hvem vandt? Ikke Jeppe. Var det mig? Det var dig. Jeg går simpelthen op på scenen nu og snakker mod speedstick. Det er det her, jeg har været hele vejen til Frederikssund for at hente. Jeg tror stadig, der er folk derude. Jeg ved ikke, om jeg var god på scenen, men jeg gør det bare. Yeah.
fucking sindssygt, man, lige på! Nej, jeg spiller 3, men der er 4. Bare fra toppen og ned. Det er dig også. Ja. Så går vi lige op og tjekker på scenen. Med ud. Ej, nu stopper folk, hvad sker der? Fuck, jeg er så ready til Albert Dyrlund, hvad sker der? Kan du mærke, fuck, jeg er på? Ja, det gør jeg. Gør det, mand. Og selvfølgelig, så spiller den sidste. Få dem til at lave et eller andet. Jeg hopper ned der for gangen, jeg skal seks på optræde nu, først om en halv. Er det dig, der står og spiller trommerne her i baggrunden? Ja, alle trommerne. Kan du spille trommerne i ule, at den går meget hårdt? Så er der håndklæder til hvad? Albert Dyrlund. Jamen, er det sådan en håndklæder, man kan kaste ud til fansene? Ja. Ej, det er sådan rigtig kunstagtigt, det glæder vi os til. Men altså, lige pludselig begynder at regne helt sindssygt. Jeg gider ikke ud og optræde, hvis det regner. Ej, det vil jeg gerne, men du ved, det er bare øve. Er det selfie-agtigt eller hvad? Ja, det er den fedeste, den der Nu er Liga simpelthen kommet, de er sygt klar. Sygt klar, altid klar. Men er du klar? Nej. Nej, jeg er klar. Ja. Men hallo, du spiller også trommer? Ja. Det kan godt være, at du også lige skal spille trommer på min, Marlene. Eller hvad? Ja. Wee! Jeg håber, man kan høre det her. Kendte mennesker står jo i tørvejr. Gammel, jeg skal autografe på sofaen. I skal se, hvor meget det regner. Kan du ikke filme mig lidt, hvad ude i regnen? Det var fucking øvel. Sådan er det, Danmark regner. Det er sol, den skinner, når du kommer på scenen. Hvad så, er du snart færdig, eller hvad? Ja, se, du kan toppe min. Kan du filme mig, mens jeg skriver min? Der er noget bam på, jeg kan. Er du ready? Nu prøver jeg, at folk er derude, de er glade, de venter på dig. Jeg skal jo også ud og høre dig. Få mænd, der kan bære en manke. Du kan. Synes du, jeg kan? Og stor hat samtidig. Er vi klar? Skal jeg hoppe ind og afbryde på scenen? Okay. Jeg ser bare glæde mig. Så er det sådan, at jeg skal prøve at lægge det nu. Så for den, nu er det mig, der skal op på scenen. Ønsker Jeppe, det gik godt med dig. Det gik fantastisk. Folk var mega på. Det regnede jo, men det var som om, at folk dansede regndans. Så nu er det min tur. Kom nu, Albert. Kom nu for helvede. Ses. Ses, Albert. Og det er mig, jeg skal op, mand. Jeg skal op. Okay, er der nogen, der klarer sig af det dyrere? Prøv at høre, selvom det regner, det er sindssygt, at mødte så mange op. Ja! Klar til noget fucking musik? Ja! Så synger jeg bare med, hvis jeg kan det her. Jeg kunne lære dig et navn. Hilder i Københavnsdrang, jeg kunne tænke sig dag eller en lån. Jeg kunne lære dig, men du ikke når jeg er min kone. Du skal rundt min kone og færre. Må jeg lige skal en allersidste selfie med jer. Og 3, 2, 1, nu! Tak for det, jeg håber, I kunne lide min sang. Hvad så, Jeppe, hvad synes du? Var det fedt, Albert? Der var bas i det lort der. Og de klar, råbte de Liga til sidst, eller? Ja. Godt, det fik du dem til. Det er derfor, vi er venner, dig og mig. Jeg har arrangeret en lille buffet til dig. Nej. Vinderbuffeten, det får man. Nej. Der er lidt bøf, der er lidt kylling. Tzatziki. Du skal spise min tallerken. Albert, det der med, det går ikke. Der er nogen, der råber Albert. Lå, han har noget mad. Sharon, de råber ind. Der er gang i folk, det er for sindssygt. Hallo bro, du må lige være min bodyguard nu, mand. Jeg kan ikke hjælpe dem her, bro. Så er der. Hej. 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 Er du gang? Prøv. Shit, der var gang i den, gutter. Hvorfor beskytter du mig ikke, mand? Jeg var ved at blive overfaldet fuldstændig. Jeg kan ikke beskytte dig mod det der. Bro, hvorfor hjælper du mig ikke? Du er en voksen mand, ikke? Så har vi lige fået pigerne ind her. Hej! Hej!
Sissel, hun er simpelthen min allerstørste fan. Og hvor var det kom? Du kom i vejen fra Aarhus, eller hvor var det? Nej. Tag nogle billeder af piger, eller hvad? Ja. Ja. Men hallo, må jeg ikke få en videohilsen til Mia Nørk her? Du må da godt få en hilsen til Mia Nørk her. Prøv at kigge. Der står endda Albert i foran. Det er dig i dag. Sissel, hun har bare lagt billeder op. Hvornår var det sidst, vi mødtes? For et år siden, 27. For et år siden. Vi har siddet her i 3 timer. Har siddet 3 timer på grund af mig? De her piger er alt for vilde. Det er fandme ægte fan. Kunne I lide min nye sang? Det er da ja, altså. Mega skøn. Bliver du glad, Sissel? Ja. Ha' det virkelig godt. Vi ses. Du er glad for, at du støtter. Virkelig glad for, at du følger med. Det er så sindssygt dejligt. Og det mener jeg. Det er virkelig luksus. Og jeg ser næsten alle dine opslag. Vi ses, hej. Så gjorde man dem glade. Det var mega nice. Hjalmar! Altså det er... Så Hjalmar har også, der er sindssygt... Ja, jeg spiller lige om lidt. Hørte du min nye sang? Jeg hørte det. Det lyder fandme godt. Jamen jeg hørte det. Hjalmar, han har været ude. Tror du? Det gør det. Og vi er i Esbjerg, og det er fedt. Nej, de er flotte. Alle flotte. Sammen. Alle er flotte. Ja. Så er der mad. Sindssygt mad. Det var godt, du tog mig herhen, Jeppe. Jamen jeg er enig, altså jeg er bro! Hvad? Prøv at høre. Du spiller Bieber også. Optaget fucking... Har vi fucking opvarmet for Bieber? Sindssygt, mand! Bro, vi er... Bieber, hvis du ser det her. Ja. Nice. Oh my god! Var det godt show, piger? Yeah. Piger, I må ikke græde mig. Hej! Og kæft, der er gang inden. Så siger vi simpelthen farvel herfra. Det var alt for sindssygt. Ja, det må man sige ja til. Dem. Det var alt for sindssygt. Vi slutter vloggen herfra. Tak fordi du så med. Husk at smide et ordentligt stort like. Vi ses. Oh my god! Vi ses. Hej, husk at give like. Det var for sindssygt optræde. Elsker jer.